straffer vi hende lige med igen. Mit marsvin, Belladonna. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener lige med det samme, når I får tid til det.